lige skal give en tak til jer for at arrangere det her i Nybolig. Jeg synes, det er rigtig flot, at så mange kommer så mange. Det viser i hvert fald, at der er et stort behov, og det synes jeg egentlig også, de mange forskellige indfaldsvinkler dækker. Mit navn er Torben Brandli Nielsen, og jeg er her sammen med Poul H. Poulsen fra KPF Arkitekter. Og KPF Arkitekter, vi er et firma med 65-70 ansatte. Et pænt stort firma, men vi prøver at være i lokalområdet. Vi er i Viborg, Aalborg, Aarhus i øjeblikket og på vej sydpå også. Og vi lægger meget vægt på at have en høj kontakt til kunderne, så også får en høj kundetilfredshed på det. Vi tog lidt firma, så den tager jeg kreditvurdering. Og så lægger meget vægt på styring af opgaver undervejs. Og vi er i øjeblikket, vi ansætter faktisk folk, der står 62 deroppe i øjeblikket. Vi har passeret de 65 nu her. Vi har en enkelt ting, jeg vil sige omkring vores karakterbog, fordi det er det, man har målt hvad vores kunder siger til den måde, vi driver virksomheden på. Og der er to nøgletal, de sætter det ned i, så spørger de kunder, så er en hel masse punkter. Og den karakterbog kan man så se, at i selve det, der hedder tilfredshed, der ligger vi på 4,4, og det er jo noget over branchens gennemsnit, og i det, der hedder loyalitet, altså om dem, der har brugt os som kunder, vil bruge os igen, der ligger vi på 4,8. Og når jeg siger det her som indgangspunkt til det, så er det fordi, vi tror, at hvis man går ud og vil lave en opgave, som vi nu kommer ind på her om et øjeblik, nemlig nogle af de dele, som har betydning for jer, i forhold til, hvis I går ind og erhverver en ejendom, ja, så betyder det også noget, at man egentlig får lavet en kontrakt om at sige, hvad er det for noget, ambitionen er, hvad er det for noget, det fælles projekt er, og kan det lade sig gøre til de priser, der er der. Og det, vi går ind i nu, det er noget omkring tilgængelighed, det er noget omkring elevatorer, lifter og isolering, og det kommer Poul ind på nu, og så vil jeg runde af til sidst med noget omkring energirenovering og det, der hedder ESCO-projekt. En oversigt over ejendomstyperne. Vi tager nogle eksempler her fra Aarhus. Vi har en ejendomstype for århundredeskiftet med nogle meget små lejligheder med fortrappe og bagtrappe. Det er typisk i bygadekvarteret nogle vældig charmerende ejendomme, som ofte bliver brugt af studerende. Det er svært at få plads til en elevator, det kan jeg se. De lidt yngre ejendomme bliver bedre. Der er her en bagtrapper, der går lidt ud fra bagfacaden, og der er blevet bedre plads. Der er blevet to lejligheder med etage her, og to indliggende badeværelser. Eller i hvert fald toiletter. Og her er de blevet lidt større. Der er vi på Trøjborg for eksempel, kunne det være, 20-30'erne. Og der er endnu en gang de to lejligheder per de to trapper, og der er indliggende badeværelser. Men som før kan I se, at typisk at stueplan, der er hævet en halv etage over kælderen, og det gør det svært at indplacere en elevator. Så er vi endnu nyere nu i Viby. I det her tilfælde er det et boligforeningsbyggeri. Men endnu en gang den der evindelige halve etage over terræn. Så er vi oppe i 60'erne, hvor vi så ikke længere har en bagtrappe. Udelukkende en fortrappe i beton, som er brandsikker. Og det er også generelt fordi foregående, at hvis man nedlægger bagtrappen, så skal fortrappen brandisoleres. Men det er langt de fleste steder en mulighed. Og der er selvfølgelig installeret elevatorer i mange af de her typer. Nu har vi så fundet et dårligt eksempel, for ikke at hænge nogen ud. Vores kolleger vil gå til Esbjerg og har fundet en ejendom der, hvor man har sat en stor elevator ind, og hvor man så har ødelagt planen, kan I se på den nederste tegning derovre, hvor man bruger en stor del af planen til gangarealet. Der er også gode eksempler. Det er så Aarhus, hvor man har sat en stor elevator ind og brugt bagtrapperummet og det, der før var toiletter, og så lavet nye toiletter. Forudsætningen er, at man kan komme til bagfacaden på en god måde. Det kan man så der, hvor man har en god stor gård, og det har vi heldigvis mange steder. Det er så et lille eksempel fra Aalborg, hvor vi i Alpeskæden selv har lavet for mange år siden, hvor vi har fået en elevator og to badeværelser ind i huset, uden at skulle reducere på antallet af rum. Som I kan se, så er den elevator, der står midt i huset, det er meget, meget slank.
Vi lavede en stålkonstruktion, som var med til at slutte huset af, og fik elevatoren sat ind og til at fungere, og så sluttede vi med at bygge en gipsvæg omkring. Men igen har vi problemet med, at man skal en halv etage op for at komme til elevatoren. Så vi har så fundet på noget, vi selv synes er rigtig smart. En elevator, som er baseret, som vi finder den rigtige. Det er en elevator, som faktisk er baseret på et vindmølletårn, altså et stålrør, som er forsynet med en rund elevatorstol, der kan dreje, mens den kører op til den dør, man nu har forvalgt at skulle ud af. Så den kan i princippet dreje til fire sider. På den måde kan vi gøre den meget, meget slank, så den kun lige fylder 10 cm yderligere, end stolen tager. Den er simpelthen så præcis, sådan et vindmøllerør, at man kan bruge indersiden som skinne. Stolen kører på nogle hjul på indersiden. Den er fantastisk stærk. Man kan bære en vindmølle ud på havet, kan den også sagtens bære nogle altaner. Og den kan monteres med en kran i et snuptag. Den kan hejses ned igennem et hul i taget, hvis det er det. Og ellers kan den stå på både for- og bagsiden, hvis den ellers har et fundament at stå. Der har vi en typisk ejendom herude fra Langens, hvor man har god plads imellem lejlighederne ude på lejlighedsgælder. Der kan man så sætte en elevator en hel type op. I og med, at den er så stærk, så kan man bruge perforerede plader og lave røret af, så at den syner mindre og tager mindre sol. Men som sagt kan den udmærke bære en række altaner, så man kan ud over elevatoren også få altaner med. Hvis der er plads på forfacaden imellem indgangen og fortov og vejareal, så kan den også placeres på forsiden. Det har jeg set i andre sammenhænge før, men mest på helt nye ejendomme, hvor der er god plads imellem vinduerne, men med det her princip kan man altså godt snige den ind imellem de eksisterende køkkenvinduer. Det er så nødvendigt, at man skifter trappen i det her tilfælde, fordi man jo endnu en gang, som I kan se, har den der hævede stueetage, som man skal altså med elevatoren op til stueplanen, og så vandret ind i sin lejlighed. Og det kan sammenpasset gøre. For at vende tilbage til ejendomstyperne fra før, så kan I se, at i det tilfælde med de helt små, der kan man jo så gå sammen med naboerne, hvis det nu er boligforeningsbyggeri, eller det er jo et problem, men i en privat ejendom her, så der kunne det jo være smart at gå sammen med naboerne og placere elevatoren ud for lejlighedsgæld og få en altan med ud for det rum, man så går ind i. I ejendomstype 2 her, der har vi jo en bagtrappe, der går lidt ud fra facaden, og den er ikke stor nok til, at man kan sætte en almindelig elevator ind, fordi der vil jo være krav om plads foran elevatoren, når man kommer ud og skal ind i sin lejlighed. Men lige netop med den runde elevator her, kan vi få den til at dreje over til de døre, der er der i forvejen, så man faktisk kan snige sådan en rund elevator ind, bare vi har en bredde på 1,70 m i trapperummet, og det har vi langt de fleste steder. I det tilfælde, hvor vi bygger den ind, der skal så isoleres brand- og lydteknisk omkring den, men det er ikke det store problem. Hvis den står udenfor, er der slet ingen brandkrav til, hvis den ikke er en del af den bærende del af en trappe. Og det her, det er så eksemplet, det er fra Rytterparken i Aarhus Nord, hvor vi netop har sat den uden på forfacaden og laver en vandret trapperør på ind i huset. Og endnu et par eksempler på elevatorer, der er placeret inde i huset, da vi oppe i 50'erne med de ejendomstyper der. Som sagt, hvis der er plads til anbringningen i bagfacaden i bagtrapperummet, så er det helt optimalt, fordi så kan vi komme ind i niveau. Hvis den skal ind i forbindelse med fortrappen, så har vi problemet med, at vi skal op ad det nederste løb, i, altså den halve etage i stueetagen. Men det er en mulighed. Og type 5, det er jo det, hvor vi ikke er nogen bagtrapper, der er vi så. Men igen, fordelen er, at man får en altan for æren. Og
6, det er så igen for facaden, vi har placeret den på her. Se, nu har jeg nævnt det nogle gange med den der halve etage. Det er jo muligt at klare det problem også. Vi har en lift, som vi har brugt i flere forskellige sammenhænge. Det her, det er Svalegangen, som I kender, med Rosenkrantzgade, hvor vi havde de forhold, som ikke var et teater værdigt. I forbindelse med en ombygning, der har man så bygget en lift ind, som ganske simpelt, at man bruger trappen som en del af den platform, der så har været skulle rejse. Det kan man gøre i enhver trappeopgang. Når vi er under en halv meter løftehøjde, så er der ikke et krav om værn. Det gør det hele meget, meget simpelt, og også ret overkommeligt i pris. Men den kan kombineres med en elevator, som sagt, og den kan også fungere i sig selv og gøre en stueetage handicapvenlig. Det har vi nede i Nike-butikken på hjørnet af Strøget og Klemensstræde, hvor vi har endnu en gang de der ganske få trin. Hvis vi skulle lave en rampe der, ville det tage 6 meter rampe ind i forretningen, gør den fuldstændig urolig til formål. I det her tilfælde bruger man den så både, når man skal ind med rollatorer og barnevogne, og når man skal ud med udstillingsvognen. Men simpel teknik, og når vi er under en halv meter, så er der ikke de store sikkerhedskrav til det. Ja, en anden løsning, det er fredede bygninger, hvor man på den her måde kan skjule noget i en lille gruppe, som kun er 15 cm dyb. Det er sammen med et aarhusiansk firma Guldmand, som laver handicapudstyr, og vi har udviklet den der. Det er selvfølgelig noget, der kræver lidt teknisk hjælp, når man skal have de her ting projekteret og placeret og godkendt ved kommunen, men det er overkommeligt. Vi har andre eksempler her, hvor vi laver noget udendørs. Det her er nede ved Tolvboden, hvor vi har en lift, den løfter så mere end en halv meter, så derfor er der krav om et værn. Og i det her tilfælde er det så en glasplade, der kommer op, og en overgangsplade, der lægger sig ned imod. Og det er også en simpel teknik, og udført så groft, at man kan holde til, at man kører over det med en bil, og at man bare hælder noget salt på om vinteren, når det fryser til. Et eksempel fra Odense, hvor vi netop havde en historisk bygning der, hvor vi har den ved en ny trappe. Og der har vi så en lille prøvevejen kører hen, og hvor der kommer en plade op, som afrullingssikring, den skal være 1,10 meter høj, det virker meget voldsomt, men det betyder ikke,